Tony? Jo. Har du talt med Charlotte? Ja. Hej skat, det er mig. Jeg vil bare lige høre, hvor du blev af. Vi står her og venter, så hvis du gider ringe tilbage. Hej. For helvede. Han er skidt. Hvorfor det? Fordi han kan sgu ikke tåle alt det der røg. Hvorfor ikke? Kan du ikke bare skifte dem så? Hey, det her, det er din unge, det er ikke min. Det er ikke hendes. Jeg kan da bare gøre det. Det er fordi, jeg gider sgu ikke have lort at brække ud over mig. Jeg prøver at høre, hvad jeg siger. Jeg gør det jo bare. Så kom og tag ham. Skal vi køre? Ja. Skal vi det? Kan du ikke bare skynde dig, vi er her travlt? Hey. Hvor skal vi hen? Hej skat, hvor fanden er du henne? Vi står bare og mangler dig, altså. Vi står og venter på dig. Kan du ikke lige vise mig, hvad man gør? Det er jeg sgu ikke helt sikker på, du. Hvorfor? Fordi makro, vi skal have. Der er sgu nok nogen, der knæpper der, hva'? Jeg gider ikke at stå bare til grin nede på hospitalet. Jeg vil også gerne imponere hende. Ja. Vis mig lige, hvad du må gøre. Jeg er i gang, mand. Den skal bare lige på, den her, ikke? Står sgu da på parken. De der blomster eller bødler, de skal være ud af. Det er en fugl, mand. Er der ikke en fugl på? Selv er en fugl. De skal ud af de der bødler. Hvad er det der? Det er fugle. Det er sgu da frøer, mand. Det der, det er en fugl. Så den der. Hvad? Det skal frem med det, ikke? Det skal ud af. Det passer da ikke skid af, mand. Sådan her. Det er sgu ikke. Min mor, hun er sgu død. Din mor er død? Ja. Fandme noget med, at din mor er død. Hvornår det skete? Det ved jeg ikke. Et års tid siden, tror jeg. Det er sgu ked af at høre. Det gik sgu da meget godt. Prøv at se. Ja. Se på den sidder rigtigt. Fuldstændig. Det gør en kraftet her. Perfekt, mand. Kæft, mand. Jeg er fed til alting. Ja. Hvis du skaffer dopen til i morgen, så henter jeg den her. Så åbner jeg dealen, så kommer jeg herover bagefter med penge. Jeg håber fandme, du ved, hvad du har gang i. Hvor kæft, jeg får fed ud. Fuck! Jeg er godt tid at fange. Tit tænker jeg på bollerne helt andet. Bare glem det hele og komme ud af det. Jeg skulle få en unge. Ja, nu skal jeg sgu køre herfra. Jeg bliver stå flere. Det er nu det, hvor Er der nogen, der er sindssyge her?